Take 79,5. De unge kunstnere, som ville uddanne som kunstnere i 1870'erne, var meget skuffet over undervisningen, da de syntes, det var for gammeldags. Det var blandt andet på Charlottenborg Kunstakademi. I 1880'erne dannede de utilfredse de frie studieskoler som et uafhængigt modstykke til undervisningen på kunstakademierne. Så i 1891 blev der også lavet kunstudstillinger for de frie studieskoler, og ikke kun for Charlottenborg. Take 80,5. Men hele denne bevægelse startede egentlig i Frankrig, hvor de unge malere gjorde oprør. Når de skulle til eksamen og få deres uddannelse, skulle de bruge de teknikker, de havde lært. Det havde de meget svært ved, da de ikke var tilfredse med undervisningen. Det indgik i, at de kun måtte bruge sort som skygge, ligesom her. Og ikke de forskellige farvetoner. Deres bevægelse bandlyste simpelthen kun den sorte i at være skygge. Og gjorde det mere let at bruge toner.